nu er det jo blevet den 24. december. Og så ved vi godt, at der er nogen af ligesom mig, der har glemt at lave julegaver. Men så er det godt, at vi har en rigtig stedig idé. Det er jer, som har glemt at give julegaver til jeres forældre. Hvis I går ud i forældres CD-hylde, og så finder du det i deres gamle CD-hylde. Jeg har helt sikkert glemt, at de har fået den. Og så går du ud og tager den CD, og så pakker du den ind. Og det er meget vigtigt, at du pakker den rigtig flot ind. Så tænker de ikke over, at det er en gammel CD, så bruger rigtig meget tid på indpakningen. Bjælleklang, bjælleklang over vej og sti. Kan man høre vintervejrets kendingsmelodi? Ja, og kigende gavebånd, det gør meget pænere. Bare brug en masse gavebånd. Oh, hej, hvor er det sjovt. Så giv den til dine forældre. Så har den bedste julegave, du har.